På det sidste her, inden klokken er 10:09, og vi skal se, hvem der har taget rekorden. Så må vi se, hvem bliver det i dag? Hvem bliver det i dag? Hvem skal tage bakke flødeboller? Og så kører vi hjem i aften på et tidspunkt herfra. Måske kommer Nikolaj forbi, og så skal vi nok spille noget Rocket League. Det kan være, at vi optager PlayStation. Og noget Rocket League, det skal jeg lige. Jeg skal lige høre, om han kommer. Så laver vi sådan en. Jeg ved ikke, om den bliver live. Det bliver nok, jeg ser. Måske laver vi en live. Jeg kan godt være, det bliver live. Det får vi at se. Men her kommer jeg ikke særlig langt. Lad os se, når vi, hvem der har rekorden her lige om lidt. Det bliver spændende! Jeg står op. Den blev lige lidt mere. Hvad siger vi nu? Kvart over? Det kan man ikke se, den her. Kvart over ni. Og nu skal det afgøres, hvem har vundet de her lækre. Nej, flødeboller. Nej. Man kan se her på skærmen. Min distance, eller distance, den blev på 12.626. Det vil sige, jeg kunne køre 12 kilometer. Og nu skal I se de andre sider. Lad os lige gå over og se en gang. Hvor mange kilometer kom du op på? 9.000. Jeg skal lige have den ordentligt her. Jamen der kan man zoome. Kan man zoome? 9.000. Det vil sige 9 kilometer. Godt gået, Laura. Jeg var på 12 kilometer. Kom vi over på Tristan? Jeg skal også lige med. Nej, bare sådan der. Hold den sådan der. Og Tristan, han kommer op på 11 kilometer. Nej. Ja. Ja, der står faktisk 77. Rigtig flot, mand. Det er helt sindssygt. 77 kilometer. Jeg slukker lige min iPad. Og så er det Tobi. Kilometer. Vi har en vinder. Tobi er vinderen af denne, og det er han jo nærmest hver gang en lille skid. Her. Det var faktisk sådan, at det var... Nu skal vi lige zoome ud her. Jeg var først foran. Det var... Tobias startede med foran, og så var Tristan foran rigtig lang tid. Og så der var en battle mellem de to, og Laura, hun var faktisk i lang tid meget højere end mig. Så jeg har virkelig været dårlig til den her app, det vil jeg gerne sige. Men ved du hvad? Det handler bare om at hygge sig, er det sjovt? Så tak for nu, og tak for den her weekend. Den her weekend challenge. Lad os læse videre. Lad os surfe, og nu skal vi snart hjem. Der går lige et par timer. Han er fuld af gas. Så vi skal hjem, og det har været fedt at være i sommerhus. Hej, hej.